Hvordan kan det være, at det blev buslet.com? Jamen, først og fremmest så har vi haft et samarbejde med moderselskabet, kan man vel sige, Boozt.com, som vi har arbejdet sammen med siden 2018. Et super godt samarbejde. Og man kan sige, ud af det er der så udsprunget den her fantastiske mulighed, hvor at man ønsker at sætte ekstra meget fokus på Booztlet.com, altså det her designer-outlet i forhold til Boozt.com, og har ønsket at bruge Brøndby IF som eksponeringsplatform til at ligesom få det her budskab ud og være med til at gøre ekstra meget opmærksom på det, som de nemlig ønsker at gøre det til Nordens største e-handelsplatform for mode og livsstil og livsstilsprodukter. Hvordan har processen været? Det er jo et coronaramt marked. Ja. Forestil mig, at det har været noget anderledes, end hvad du har navigeret i tidligere med sådan nogle her forhandlinger. Ja, det har det. Altså, det har jo selvfølgelig været en meget, meget, meget speciel situation. Altså, jeg tror, der gik cirka en måned fra, at det blev annonceret, at hovedpartnerskabet med Arbejdernes Landsbank ikke fortsatte, til at hele Danmark lukkede ned på grund af covid-19. Og så tror jeg, at alle ved, at så alting jo blev vendt på hovedet. Og det er processer omkring at tegne et nyt hovedsponsorat jo. Og så vidt også, fordi intet har været normalt. Beslutningsprocesser er gået i stå, folk var ikke på arbejde, strategi, økonomi, budgetter. Der har været en masse uvished i den forbindelse. Så selvfølgelig har det haft en effekt på måden, vi har arbejdet med at finde den nye hovedpartner. Der har heller ikke rigtig været mulighed for at komme på stadion og vise tingene frem på normal vis. Så det er helt åbenlyst, at det har været et issue. Men som sagt, vi har haft det her samarbejde med Boozt.com, og de har jo været bekendt med situationen. Og så er det bare matchet fantastisk godt sammen med den her vækstrejse, som man er på. Og hvor Booztlet.com så er rigtig vigtig i de næste skridt. Man er på vej med en børsnotering i Danmark, man er på den svenske børs, så ingen tvivl om, at der skal endnu mere fart på den rejse, og det er altså rigtig stolt over, at man har set Brøndby IF som værende en motor i at gøre opmærksom på det. Hvad er det, de ser i Brøndby? Fordi I kan jo ikke, vi ser også ind i et forår, hvor du ikke med sikkerhed kan sidde og sige til dem, at de får en fed lounge og kan invitere alle mulige mennesker med på stadion, for det ved vi jo reelt set ikke, om kan lade sig gøre, eller hvornår det kan lade sig gøre igen. Så hvad er det, de ser i samarbejdet med jer? Jamen, først og fremmest så ser de jo, at et fællesskab, som er uden sammenligning det stærkeste i Danmark og en meget, meget stor fanbase. Og jeg tror sådan, det er rimelig åbenlyst, at her er der en fortælling, man gerne vil nå bredt ud med til mange mennesker på kort tid. Det kan vi. Vi kan nå meget langt ud som Danmarks mest eksponerede virksomhed og et af Nordens stærkeste sportsbrands. Og så tror jeg også bare, at når man sådan kigger på Booztlet.com her på trøjen, så kan jeg jo sige, at der er jo enorm relevans i forhold til de produkter, som de tilbyder, og så Brøndbys fanbase. Så her er der noget, der kan tiltale alle fans og give mulighed for at også handle med Booztlet.com. Så det håber vi selvfølgelig rigtig mange vil gøre. Så jeg tror også, at det er de muligheder, at man har set var til stede. Hvorfor har I så ikke lavet en aftale på 4 eller 5 år? Altså, den løber som sagt til sommeren 2021, et halvt år. Mm. Hvorfor endte det sådan? Jamen, det gjorde det, fordi tilbage til der, hvor vi er, i en meget, meget uforudsigelig situation, og der har så den her mulighed opstået til at sige, nu gør vi sæsonen færdig. Det giver os ro til at arbejde videre med dialoger, som vi også har haft kørende i andre sammenhænge, og finde tid til at lave en mere langsigtet plan. Og omvendt så kan man sige, for Booztlet.com, så er der et vindue her, en unik mulighed for ligesom at sætte fokus på det, de gerne vil. Og derfor så er det et rigtig fint match for begge parter, frem mod sommeren og gør sæsonen færdig. Så vi synes, det er en optimal løsning i de givne rammer.
Er der potentiale for, at vi også ser boost lidt på trøjerne efter sommeren 2021, eller bliver det noget andet? Vi har været meget præcise og sagt, at det er en aftale, der løber frem til sommeren, og at det er det, vi arbejder mod. Nu ligger al vores fokus i at gøre det så godt for begge parter som overhovedet muligt, og lave noget god aktivering, få skabt en masse relevant eksponering for buslet.com. Så det er der, vores fokus ligger. Men vi har været meget præcise og sagt, at det er en aftale, som løber frem til sommeren, og har ikke sat hinanden andre forventninger. Så det er det, vi arbejder ud fra. Og som fan, vi er jo stadigvæk i det her coronaramte fodboldverden, hvor man ikke kan komme på stadion. Hvad kan man så hjælpe sin klub? Altså, jeg ved, vi har det her køb gult og nu boost let. Altså, hvad kan man som fan gøre? Jamen, vi ønsker jo og håber, at vores fans vil støtte op om vores partner. Det er dem, der støtter op om os. Det er dem, der sikrer, at vi kan spille fodbold også selvfølgelig meget, meget sammen med fansene. Og der har jo været en fantastisk opbakning. Så der er klart en opfordring til, at også bakke op om vores nye hovedpartner, buslet.com, og få købt sine julegaver, få shoppet. Altid tænk på, jamen, vi kan lige så godt købe det tøj til hele familien, måske pleje, hvad hedder det, personlige plejeprodukter, og jeg ved også, de er på vej med andre grene i deres sortiment. Så der er mulighed for alle for at købe til sig selv eller gaver til jul inde på buslet.com og for den sags skyld måske også på bus.com. Og det er jo en rigtig god måde for os at støtte op om en partner, som støtter op om os. Og så håber vi da, at vi kan nå at byde dem velkommen på Brøndby Stadion med et fyldt Brøndby Stadion i løbet af sæsonen. Det håber vi helt klart. Det ønsker vi alle sammen, og det kommer der forhåbentlig også til at ske. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Tak for det, Ole. Selv tak.